I dag skal vi prøve at kigge på Smartlift Skylifter SL400, en velkendt model med en kapacitet op til 400 kg. Normalt bliver den påmonteret teleskoplæsser for at opnå højde og rækkevidde på byggepladser. Vi har optimeret Skylifteren nu ved, at vi har påsat det drejehoved, som vi kender fra vores andre maskiner. Det vil sige, at nu er vi faktisk i stand til at dreje hovedet 350 grader uden stop. Og det er en kæmpe fordel ude på byggepladserne, når vi får fat i vinduerne her og skal dreje dem i en eller anden vinkel. Så som man kan se, så har vi nu opnået en nærmest fuld rotation af glasset. Og det giver nogle store muligheder ud i byggeriet, fordi de kommer jo aldrig lige præcis som man har, men her har man virkelig muligheden for at sætte den nøjagtigt i den vinkel, man gerne vil. Og sideskiftfunktionen til at placere vinduet sidevejs eller glasset sidevejs, installationen det foregår jo stadigvæk sådan her. Derudover har vi ikke ændret på funktionerne, de er faktisk meget funktionelle som de er nu. Og en af dem er naturligvis den her, hvor vi kan række ud og ind. Det er en meget vigtig funktion selvfølgelig, når man installerer det. Næste funktion er lineært op og ned, når man placerer vinduet. Og tilfunktionen naturligvis også nødvendig. Den ser vi her. Og vi har selvfølgelig også vinklen sidevejs i 25 grader til hver side. Det var en kort introduktion af vores nye version af SL400 Skylifter fra Smartlift.